Hej Hella, velkommen til Dagnatær. Du er en lille smule skadet i dag. Hvad er der sket? Nej, jeg har fået fjernet en knyst og rettet min store tå ud, og noget med en sene, der var blevet for kort. Der var lige en af de søde piger, der sagde, at med skomoden nu, så kunne man bare tænke, at det var en ny Prater sådan en dag, ikke? Som jeg bærer på den venstre fod, og så en bænk på den højre. Ikke? Vil det her på nogen måde påvirke din lyst til at feste i aften? Nej, men det kan godt være, at det påvirker min evne til at lave mine... Nu må man jo ikke sige Michael Jackson moves, men du ved, de der moves fra 80'erne. Vi holder øje med dig. Okay. Jo, god fornøjelse derinde. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.